Nå, fedt med. Og Fynborg. Velkommen tilbage til Esbjerg. Tak. Hvordan har du det med at være held i Esbjerg? Held, det ved jeg ikke, om jeg er, men jeg synes det er godt, du er her i Esbjerg. Jeg har det meget fint her. Hvilke land synes du, der er mest behagelige at være i, altså i Gambia og Danmark? Det er forskellige. Altså, det er to forskellige. Jeg er født i Gambia, og hele min familie det er i Gambia, så det er altid en speciel følelse at komme hjem til Gambia. Det er på en anden måde. Og jeg er opvækst i Sverige, men for alle nu Danmark og Esbjerg, det er mere, det ligner mere hverandre, forstår du hvad? Så det føles så godt, at det er godt at være i Esbjerg. Har du overvejet at blive dansk statsborger? Nej, det har jeg aldrig gjort. Jeg er svensk statsborger. Det er det samme. Har du nogle pligter som fodboldspiller i forhold til, at du har et normalt job? Ja, som fodboldspiller så er det anderledes. Man er i tit i media, fjernsyn og blad og sådan. Så er mange unge spillere, altså unge mennesker, der spiller fodbold, og der ser op til en. Så man har den der pligten at være professionel. Hele tiden, for det er vigtigt, at man viser positive ting for børnene. Har du haft andre pligter eller rettigheder til noget andet i nogle af de andre fodboldklubber, du har spillet i, f.eks. i Sverige? Det har været det samme overalt, synes jeg. Ja. Hvis du nu havde boet i Gambia, havde du så haft andre levevilkår? Helt sikkert, for jeg har jo mange barndomsvenner, som jeg har, som stadigvæk bor i Gambia. Man ser jo forskellen på dem og mig, altså mit arbejde og deres arbejde. Mange af dem der i Gambia, der har ikke noget arbejde. Det er meget fattigere, ligesom. Så jeg tror, hvis jeg havde boet i Gambia, så havde det været meget svært for mig. Hvilke rettigheder har vi ikke, som du synes, vi burde have? Det ved jeg faktisk. Okay. Det har jeg ikke tænkt på. Nej, det er ondt. Er der nogen udskrevne regler på et fodboldhold? På et fodboldhold? På et fodboldhold. Udskrevne regler, ja. Det er det faktisk. At man skal jo, altså... Man skal være en menneske, altså, jeg mener, det står ikke i noget regelbog, men når jeg siger, at man skal være menneske, så mener jeg meningen, at man skal være flink hele tiden, altså inför varandra. Jag ska vise dig respekt, og du skal vise mig respekt til mig. Altså, det er mange ting, det er bare lige nu, jeg ikke kan sitte og tænke på alle. Er der så nogen af dem, der er svære at overholde? Inte om man gör sitt bästa. Hvis man gör sitt bästa så är det så svårt. För det är en rutin alltså. Man är van till det livet liksom. Att vara flink, komma till tid till träning och respektera någon annan. Har du pligt till att ställa upp till ett intervju som det här? Ja, det kan jag säga att det är. För jeg kan huske, når jeg var lille, så mange gange så ville jeg til eksempel få autografer. Det er alle svenske fodboldspillere få tid til at snakke med dem. Det var ikke altid, man havde tid til det. Man fik aldrig lov ibland. Men så når det kommer unge mennesker, som er og vil snakke med mig, så vil jeg meget gerne tage min tid og komme ud og snakke med jer.